den Bette, hun sover lige lidt. Ja. Og vi har med det et stykke så. Jo, tak for det. Glædelig jul. Jo, tak for Det var godt, du har fået en hyrevogn. Ja, han. 22.30. De sender en sms til mig. Det er dejligt. Det er nemt med det der sms. Nej, det er hvorfor? Martha, hvad siger julemanden? Hvad siger julemanden? Ja, han siger ho. Så fint, ikke også? Ja, julemand. Martha, hvad siger julemanden? Hvad siger julemanden? Ja, ho. Det er rigtigt. Der skal næsten lidt til. Hej Martha, nej. Det er sådan noget, jeg har købt i Aalborg. Ja, lige præcis. Det er Jo, så er du skuffet åben, hva'? Det var noget ved. Ja, hvem var der dernede, vil vi se? Ja, men det er ikke Name, der er her i morgen, så derhjemme. Mulle, har du fjert på halen? Har du fjert på halen? Hvor det spiser du ikke andet end rødkål. Nå, så må godt lide Hvor kommer Skal du have noget at Men det er spise? lidt varmt nu, kan jeg se, Mads. Mamma. Det er nemlig rigtigt. Skal du have noget mamma? Ja. Få lidt drik til at starte med. Får lige lidt mælk her. Så fint det er. Her. Skal jeg tage til det? Eller vi kan det ned? rundt. Vi sender det rundt. Kom med det, kan. Skal jeg tage til dig? Ja. En Ja. sjælfuld. Tak. Er du på den eller mere? Lidt mere. Tak. Skal du have mere mælk? Hvad for noget? Prøv at tænke, Hvad at få kan tre det af ikke meget. Prøv at se, jeg sidder sådan. Det ved man ikke. Ja, det tror jeg. Martha, hvad er julemanden siger? Hvad siger julemanden? Hvad siger han? Det er hunden. Hvad siger julemanden? Igen. Hvad siger han? Han siger ingenting. Prøv du spørge. Skal vi have billede? Det er det, vi skal have billede af. Prøv at se her, Martha. Hvad siger julemanden? Ja. Der er mad i munden. Prøv at se, hvem er det her? Ja, der er det kullemutten. Nej, Martha, hvad er hernede? Prøv lige at se her. Ja, hold da op. Det er stærkt. Julemand, kan han sige noget? Er det en julemand, Martha? Det er morfar. Hvad siger julemanden? Ja, ho. Det er nemlig rigtigt. Er der batterier i? Nej, prøv lige at se. Er du klar? Morfar. Igen. Prøv lige at se hende. Igen. Er du klar? Martha, den spiller. Er du klar? Og den drejer rundt. Hvorfor blinker den ikke? Det gør han ikke, den spiller mig. Men den har da til at blinke med. Er du klar, Martha? Den spiller højt. Mor starter nu. Prøv at se. Prøv at se her.
Gud er kønt. Lønlig blandt os de går. Lønlig blandt os de går. Den har Bragt velsignet Gud, nu glædes gamle og unge. Englenes sang i verden ud, nu alle gode børn skal synge. Grillen fra livets træ står skønt, med lys og Giv mig nu til julefest. det giver nu til julefest. Det giver for den høje gæst, som steg til at ned med nytårsgaver, fryd og fred. Kom Jesus, vær vor hyttegæst, hold selv i os din julefest. Der skal med Davids harpens klang og takke højt vor nytårssang. Okay, det var ellers godt gættet, mig. Den er flot. Du kan se, der stod noget. Ja. Dejlig, dejlig. Jeg tror, den er for stor. Hvor gammel er den? Eller hvor farve er den? Den lille. Er den blå? Blommefarve? Eller hvad farve? Jeg kan ikke se det. Det er også lige meget. Den er i hvert fald lækker. Lækker. Det var lige det, jeg ønsker mig.